Denne weekend er der masser af rollespillere i Glumsø, hvor der både er magi og sammenhold på programmet. Og Christoffer Koch, du er taget til rollespil i Glumsø. Ja, det er en temmelig imponerende samling, der er mødt op her, som de gør det faktisk 2 gange om året i en weekend. Kristi Himmelfart, og så i den her weekend. 250 er mødt op for at spille rollespil i den her weekend, og 50 af dem er frivillige, så der er et ret stort engagement, der er omkring det. Og Jennifer, du er en af dem, der er med til at arrangere det her spil, som går i gang her lige om et øjeblik, når vi er færdige her. Hvad er det for et spil, der begynder? Jamen, det er jo et rollespil, og det er en stor historie, som vi skriver med hinanden undervejs, og bare bruger en masse tid på at spille noget fedt og opleve en masse ting, som man ikke oplever i virkeligheden. Der er ikke nogen, der har set magi før, men det foregår så herude, ikke? Og det er jo faktisk en ret stor plads, I spiller på. Vi kan lige se nogle billeder af det her, som vi har været ude at lave, fordi vi kan ikke komme rundt til det hele. Og det er faktisk ikke så meget med at slås og sådan noget, kan jeg forstå. Nej, altså vores rollespil er et eller andet sted meget politisk og krohygge og meget om relationer. Vi er ikke så meget kampbaseret. Der er selvfølgelig onde ting, som der skal nedkæmpes, men i stor grad handler det rigtig meget om politik og hygge herude også. Og nogle af jer, dem der er med, de står herovre. Jonathan, du er faktisk borgmester i den her by. Hvorfor er det så fedt at komme og spille rollespil i sådan en weekend? Jamen altså, det er fedt, fordi man prøver noget helt andet, end man gør i dagligdagen. Altså, når jeg kommer ud og er borgmester, som jeg er blevet valgt til af Skovpassets befolkning, så spiller jeg en politisk rolle, som alle genkender, kan man sige. Så folk ved, om det er borgmesteren, der kommer der og sådan ting. Og det er noget helt anderledes, end hvad man er vant til fra det daglige liv. Og Alberte, du er jo en af de kvindelige deltagere. Jeg har faktisk ikke styr på det, men der er faktisk ret ligelig fordelt ser det ud til med mænd og kvinder. Måske lidt flere mænd, men hvordan er det at være med til sådan et rollespil her i løbet af en weekend? Jeg synes, det er virkelig fedt, også fordi at i hverdagen, så er det ikke nødvendigvis, man kan være så sådan ekstrovert. For jeg spiller en bard, altså en skald, så jeg går rundt og spiller musik, hvor man er meget ekstrovert. Og i hverdagen får man ikke lov til, så der er mange af de der sociale normer, sådan, man er lidt bange for at bryde, eller whatever. Så det er nemmere at åbne? Præcis, jeg synes, det er meget nemmere at være åben over for andre, og meget nemmere at tale med folk. Og jeg kan også bare gå op til nogle fremmede, jeg går op til Jonathan og sige, hej, hvordan går det? Uden at det er sådan underligt. Og jeg kan få en masse nye venner ud af det, og det synes jeg er rigtig, rigtig fedt. Og nede for enden her, så har vi Isak, som faktisk også er frivillig her. Det vil sige, du er også med til at stille det hele op, og det er faktisk ret imponerende, som vi så på billederne før. Hvorfor er det så fedt at være med til at skabe den her verden her? Jamen, nu har jeg jo spillet til LV i 10, 12, 15 år nu, og jeg kan huske som ung at komme ud og prøve det her eventyr, som de andre har sagt. Nogle nye relationer, gøre noget, man ikke gør derhjemme, var så fantastisk. Og så få lov at give den gave og den oplevelse videre til andre, er jo helt enestående. Og giver en masse i værdi til mig også. Og I må have en rigtig god weekend alle sammen. Og lige måde. Man kan stadig nå at melde sig til rollespillet i weekenden. Det varer indtil på søndag.